Ja, så er vi klar til at dokumentere en lille mini-test her. Vi skal se, hvor meget de her pool noodles de bærer. Jeg har bundet dem sammen i 2, 3 og 5. Så skulle det være nogle forskellige kombinationsmuligheder der. Og så har jeg mig selv. Plus lidt andet dødvægt derovre. Og lige om lidt så vil bademesteren komme. Det kan være, at jeg skal tage mine badebukser på imens, så ser vi. Godt, så er vi ved at være her. Nu se en gang. Der ligger nogle blokke der. Ja, de bærer 5, måske 15 kilo. Så det vil sige, de 5, der ligger samlet der, de kunne bære måske 25, måske 75 kilo. Jeg vejer jo, skal jeg sige det? Jeg vejer 80, nej 82, 81, jeg ved det ikke, 80. 80 siger vi. Referencerammen, jeg vejer 80 kilo. Så skulle de 5 jo sådan set kunne bære mig. Og så har jeg selv noget opdaget. Det er svært at regne ud det her. Jeg prøver sgu lige at hoppe i vandet og ser, hvordan de bærer mig. Her på sovskud. Jeg starter med 2. Så det er ud. Wow. Sådan der. Kan I se mig? Okay. 2 noodles og 80 kilo. Kæft. Det er åndssvagt det her. Det må være min egen opryk. Nå, jeg synes det er større. Med 2. Jeg har 5. Altså det her, det er noget. Jeg prøver lige med 3. Det kan ikke springe. Men altså teorien 3 og 5, det er 45, jeg vejer sgu mere end 45. Det kan være, der er forskel på vægte. Og det er kød og blod. Eller en kajak, det er sgu. Det prøver med 5, det filmer jeg selvoptagende her. Du er i gang. Jeg bliver nødt til at snakke, ikke også lidt til dig. Ja, nej. Det prøver jeg igen. Og det er 5. Jeg falder ingen steder. Så det kan holde fast i hvert fald. Ja. Jeg tror, du har aldrig skal på noget helt. Fordi jeg har selv nok valgt. Men 2 der er nok til at gøre det. Ja. Ja, men det er jo rigtig effektivt. Jeg tror, det er godt, ikke med matematik professor. Prøv at smide på 10. Se, at jeg ikke har trykket ned. Skål på det. Hvor mange? Jeg kan se købe masser af guldhus i stedet for en kjærk, ikke? Masser af hvad? Dem her i stedet for en kjærk. Du limer dem sammen. Ja, det er da en billig kajak, du kan få. Det er sgu en billig kjærk, det her. En gammel bananbåd eller? Men okay, så skal vi næsten prøve at binde snor i en af dem der. Ja. Og så bare tage en enkelt guldhus. Yes. Jeg drømmer altså lige lidt rundt her. Ja, det er fint. Jeg gør det selv. Nå, sagde sådan. Det var noget. Overraskende det her. Hvad siger du? Det er godt. Det er overraskende. Prøv at være billig. Prøv at binde sådan 2 her. Sammen. Og de skulle jo veje 7 kilo stykke, 7,1 faktisk. Så sådan 2. Det er 14,2 kilo. Det leger vi bare, det er fedt. Nej, det gør vi sgu ikke. Det er 14,2 kilo. Det er 14,2 kilo. Forstærkning i form af kaffe.
Så prøver jeg med en først. Så har jeg 2 liggende der. Lidt til. Ja, så jeg lige kunne løfte dem jo. Lad os se. Nede i vandvejen, nu hænder ingenting. Ja, altså næsten ingenting. Jeg prøver nu at vende, der gør de. Godt. Ser de. Okay. Test nummer 1. 14,2 kilo, 1 kugle nu. Ha! Ha! Hvad sagde jeg? Jeg vidste det. Sandt også måske dernede. Nej, det behøves ikke. Ja. Skadefuld er den bedste fri. Det er godt at få ret. En gang imellem. Kommer med 2. Et stykke. Nej, det passer ikke. 14,2 kilo. 2 kilo nu. Der har vi. Nå, det tager vi det der. Okay. Jeg fortæller vi også. Opdriften er mindre end 14. Men større end 7. Okay. Mellem 7 og 14. 10. Måske. Og mindre end 80. Okay. Jeg har lige en enkelt variation, der skal prøves her. Ekstra høj. 3 kilo oveni. Så nu hedder det 14,2 plus 3. 3,1 måske. 17,3. 17. Okay, 2 stykker 17 kilo. Okay, så vil vi være der. Og der bliver luft ud her. Det kan man nok ikke se. Det gør der. Det er væsentligt. – 17 kilo. Og så tror jeg, at jeg kan løfte 10 kilo. Det kan vi prøve. Okay. 10 kilo. Og 1 minute. Vi ser. Goodbye. Hey. Nej. Der er en bund, det tæller ikke. Det går lige et. Lige centreret med her. Vi prøver. 10 kilo og 1 bulle. En dips. Der er den væk. Nej. Den er ikke væk. Den er neutral. Der er den. 10 kilo. 10 kilo. Ja. Så det. Nå, jamen det var da en dejlig test. Jeg har lige en rettelse til den her. De vejede ikke 7,1, de vejede 7,9 kilo, de der vægte, som vi lånte af Hemming der. Så 7,9, lad os sige 8 kilo plus 3, det er faktisk 11 kilo, den bærer op. Når det sådan er det der døde vægt, ikke? Men 2 af dem er nok til at bære mig, og jeg vejer 80. Så den diskussion kan vi tage. Men nu kalder arbejdet, så må jeg hellere komme afsted. Ikke ret meget for sent.